alle sammen. Så går turen sgu til Sverige nu her. Ja, skal lige finde noget brændstof. Den siger sgu, at den løber lidt tør. Og så skal jeg finde ham der Papa Glade der. Så næste stop må det hedde, af Statoil. Så er det Albertslund nu. Så er det ellers bare afsted mod Sverige. Men ja, hele ideen er ligesom, at jeg kommer til at smække lidt video op. Eller filme en masse video, er det jo nok nærmere. Fra hele turen. Og klippe noget sammen til noget, der kan bruges. Måske. Det kan også være, det kommer til at ligne det værste gang amatørpis. Ret stor chance for det, men jeg kan da sige så meget som, at turen går igennem tunnelen der til Sverige, så jeg har lånt et GoPro der, og så skal der sgu nok komme en god video der i hvert fald. Men ja, ses i Sverige. Ja, så er det sgu Sverige nu. Og lige derom bag, der kører den dejlige her Glade. Så er vi sgu godt på vej. Nu må vi bare se, om vi når det hele vejen derop, eller hvor mange bilsteder vi skal have, inden hele lortet det dør. Men vi ses i Elmia. Nå, så nåede vi skulle Sverige, og bilerne er ved at være sat op nu, og vi har fået styr på det hele, så det er sgu skide fedt. Jeg skal love dig for, at der er mange biler.
Er du sindssyg, ja. Men det skal nok komme masser af videoer af, jo. Untuk saksi yang berkomodotan
Nå alle sammen, det var sgu turen til Elmia. Super fed tur. Rigtig lang tid har det sgu taget. Dagene har været hårde, må jeg sgu nok sige. Men det hører vel bare med. Altså, vi fik set en masse ting. Set en masse biler. Hørt en masse biler. Det kan jo også, altså det har jeg ligesom set i videoerne. Der er visse ting, man bare ikke lige troede, man skulle stå og kigge på og røre ved. Sådan en Liberty Works GTA der. GTR. Hold du kæft, hvor er jeg træt, altså. Nå, men det gode er, at jeg holder ved færgen nu her. Og jeg har godt nok klar til at køre hjem, og så kalde det for det. Så jeg sprang sgu tunnelen over, så den er der ikke nogen video af. Men I kan da lige få lov til at se min flotte pokal her, jo. Sådan en lille en, bare for at være med. Det var det blev til, men det er sgu også okay med mig. Vel da godt have vundet noget. Men det går sgu nok. Men tak fordi I så med og at kunne holde ud med alle de her amatøroptagelser, jeg nu har fået lavet. Men håber I kunne lide videoen. Det tror jeg kan. Jeg har jo ikke set den endnu.